Så hej alle sammen, og velkommen til den her video. Det er vores boy Brick her, og i dag skal vi simpelthen tjekke et Lego Creator set ud. Og ja, det her set er simpelthen et exclusive set, som man simpelthen kun kan få inde på Legos hjemmeside eller inde i en Lego store. Og det her, det er simpelthen set nummer 40650 Land Rover Classic Defender. I det her set får man simpelthen 150 klodser med, så får man simpelthen en minifigur med, og så koster det her set simpelthen 129 inde på Legos hjemmeside igen, eller inde i en Lego store. Og ja, jeg tænker egentlig bare, at vi skal komme i gang med at tjekke det her virkelig, virkelig fede sæt ud. Så som sædvanligt starter vi selvfølgelig som det første med at tjekke selve kassen ud. Og ja, overall synes jeg, at den her kasse ser rimelig fed ud. Vi har selvfølgelig Lego og Creator logoet heroppe i hjørnet. Så har vi simpelthen al vores sæt information. Så har vi simpelthen også Land Rover logoet, og der står simpelthen også Classic hernede. Og så har vi ellers bare vores build eller vores bil her i midten af boksen, som ser virkelig, virkelig fed ud. Og ja, ellers er baggrunden rimelig simpel. Vi har nogle bjerge, nogle træer og sådan lidt. Og ja, igen er baggrunden virkelig simpel. Altså, der er ikke sygt mange detaljer på de her bjerge eller på de her træer. De er meget sådan firkantede og sådan noget. Men det har det helt fint med. Så hvis vi simpelthen kigger om bag på boksen, har vi simpelthen igen Lego og Creator logoet. Vi har simpelthen vores sætnummer. Så har vi Land Rover logoet, og der står Classic. Og så har vi simpelthen bare vores bil for en anden vinkel, hvor man simpelthen kan se den om bagfra. Og så har vi simpelthen også vores minifigur. Man kan simpelthen også se, at man kan tage taget af den her Land Rover. Og så har vi simpelthen også et billede af sådan her en kæmpe Lego Icons Land Rover, som simpelthen også er et Lego sæt, som de bare lige har en reklame for heromme. Og ja, ellers har vi bare den her rimelig basic baggrund. Som jeg sagde lige før, har vi bare nogle bjerge, nogle træer. Og ja, den her baggrund er sådan meget firkantet, eller der er ikke sygt mange detaljer. Og ja, bjergene og træerne ser sådan meget firkantet ud. Men igen, det synes jeg ser helt fint ud. Og ja, overall kan jeg virkelig godt lide den her boks. Så her har vi simpelthen buildet i sættet vores Land Rover, og jeg tænker egentlig bare, at jeg vil hurtigt komme i gang med at tjekke den ud. Og ja, som sædvanligt starter jeg selvfølgelig her i fronten, og så går jeg simpelthen tilbage. Så ja, her i fronten synes jeg, at den ser virkelig, virkelig fed ud. Jeg vil virkelig godt lide, at den går sådan lidt opad her, og jeg kan også virkelig godt lide formerne her. Og ja, så elsker også bare virkelig, at den er vildt smooth her i fronten, og ja, det er bilen generelt bare. Og ja, så er color scheme også virkelig, virkelig fedt. Jeg kan virkelig godt lide, den er sådan orange, gule farve. Og så hvis vi simpelthen kigger her i spidsen af bilen, ser den også virkelig, virkelig fed ud. Vi har simpelthen to lygter, og ja, rundt om de her lygter er der faktisk et rimelig fedt print, som I simpelthen kan se her. Og så har vi simpelthen også her i fronten et sted her, hvor der står Land Rover. Der står simpelthen også Defender. Og ja, den her bil har faktisk ikke en nummerplade her i fronten. Den har mere sådan en rest her, som ser rimelig cool ud. Og ja, den her rest er simpelthen lavet med et klistermærke. Det er simpelthen ikke et print. Det ville have været fedt, hvis det var et print. Men altså, det er det eneste klistermærke, der er med i det her sæt. Så ja, det er ikke verdens undergang. Og ja, så kan jeg også virkelig godt lide det her grå piece, der sådan er her. Det her smooth grå piece, som skal forestille lidt sådan en, ja, metalbar, der her. Det ser bare virkelig, virkelig fedt ud. Så hvis vi simpelthen hurtigt kigger på siden af den her bil, ser den også virkelig, virkelig fed ud. Jeg kan virkelig godt lide, hvor smooth den er. Og jeg igen kan også bare virkelig godt lide color schemet, som den her bil har. Jeg elsker bare den her gul-orange farve. Den er bare sindssygt, sindssygt fed. Den har selvfølgelig også to hjul på den her side, og om på den anden side er der selvfølgelig også to hjul. Og ja, den her bil er ens på begge sider selvfølgelig. Og ja, så synes jeg, det er virkelig cool, at der er den her rode. Den er også sådan bygget med sådan en rimelig fed teknik, hvor den simpelthen er bygget sådan på siden, som I virkelig godt kan lide. Og ja, så kan man simpelthen også se ind i førerhuset her, som også er rimelig fedt. Selve roden på den her bil er også rimelig standard. Det er bare det her helt standard rodepiece, men det ser også rimelig fedt ud. Og så har den simpelthen også to sidespejl, og ja, dem kan man simpelthen også bevæge, så det er også rimelig cool. Og så synes jeg virkelig også, at taget ser sindssygt, sindssygt fedt ud. Jeg kan virkelig godt lide for det første, at taget er hvidt, fordi ja, det passer bare virkelig godt med den her sådan orange-gule farve. Altså er sådan meget af bilen af den her farve, og ja, så taget er hvidt. Det ser bare rigtig, rigtig fedt ud. Og så har vi simpelthen også det her ovenpå, som simpelthen skal forestille sådan nogle trøjer, hvor man kan opbevare nogle ting. Og ja, noget rimelig sejt, jeg faktisk har opdaget, at man kan herop, det er simpelthen, hvis man har en Lego cykel. Nu har jeg lige sådan her en mountainbike cykel, og ja, den her får man ikke med i det her sæt. Det her, det er bare noget, jeg gerne lige vil vise jer. Så kan man simpelthen sætte den sådan fast her, så den simpelthen er oppe på taget af bilen. Og ja, det synes jeg ser virkelig, virkelig fedt ud. Så ja, heroppe kan man opbevare nogle ting, hvis man gerne vil. Og ja, jeg synes bare, de her sådan pieces ser rigtig, rigtig fedt ud. De har bare en virkelig, virkelig fed form. Og så hvis vi simpelthen hurtigt lige kigger herom, ser bilen også rimelig fed ud. Vi har simpelthen et reservedæk, eller et reservehjul, som er virkelig, virkelig cool. Så har vi simpelthen også nogle lygter hernede, som også ser rigtig, rigtig fed ud. De bruger bare nogle af de her gennemsigtige orange og røde runde pieces.
Ja, det ser bare virkelig fedt ud. Og så kan man simpelthen også kigge ind her om bagved. Jeg måske ønsker, der har været en rode her, men det gør ikke så meget. Og jeg overhovedet synes også bare, den ser virkelig fed ud heromme. Og jeg tror faktisk, at det her lille gule piece skal forestille en nummerplade. Så ja, den har ikke en nummerplade op i fronten, men den har simpelthen en nummerplade heromme bagved. Så ja, den har en nummerplade. Jeg måske ønsker, at der havde været et print eller et klistermærke her. Men det er fint nok. Overhovedet ser den bare virkelig fed ud og ser om bagved. Især med det her reservehjul. Og så hvis vi simpelthen lige hurtigt tager selve taget af, så kan vi selvfølgelig også lige kigge her ned i bilen. Og ja, der er simpelthen plads til en minifigur her i fronten. Vi har simpelthen et rat her i fronten. Og ja, ellers har vi faktisk ikke så mange andre ting heroppe. Vi har simpelthen bare, ja, et rat. Og ja, så simpelthen her om bagved er der også plads til en minifigur. Så ja, der er plads til to minifigurer i det her sæt, og det synes jeg er virkelig, virkelig fedt. Man kan selvfølgelig også opbevare noget cargo eller sådan noget heromme, som jeg også synes er rimelig cool. Men ja, herinde sker der ikke sygt meget. Vi har bare et rat, og så er der simpelthen plads til to minifigurer. Vi skal selvfølgelig også lige hurtigt snakke om den minifigur, man får med i det her sæt. Og ja, overall er det en rimelig fed minifigur. Det er ikke noget sådan sindssygt stort eller sådan noget. Men jeg tror faktisk, at den her minifigur måske er exclusive til det her sæt. I hvert fald det her sådan torso, tror jeg. Men jeg er ikke helt sikker. Men igen er det en rimelig standard, bare sådan ligesom en Lego City minifigur. Men det er stadig en rimelig fed minifigur. Jeg kan virkelig godt lide for det første det her orange hairpiece. Jeg kan især virkelig godt lide color schemet igen, den her orange farve. Så rigtig er det fed ud. Så har hun også et rimelig fedt ansigt med de her grønne briller. Det ser også rimelig cool ud. Og så kan jeg også virkelig godt lide hendes torso eller hendes bryst med det her virkelig, virkelig cool print, som er sådan den her sådan top, tror jeg, det skal forestille, med nogle ananas på. Og ja, det synes jeg bare er rimelig cool. Og ja, så kan jeg også rimelig godt lide, at hun kommer med de her tan ben. De ser rimelig fede ud. Og så hvis vi simpelthen kigger om bagved, har vi faktisk også et print her med nogle af de her ananas. Og ja, hvis jeg lige tager hendes hairpiece af her, så har hun faktisk også et andet ansigt. Det har jeg faktisk også lige glemt, hvor hun simpelthen smiler lidt mere, end hun gjorde over på det andet. Og ja, så kan I igen se alle de her ananas, som ser rimelig fede ud. Så nu er det simpelthen blevet tid til at snakke om valueen, hvad jeg overall synes om det her sæt, og så sidst men ikke mindst, om jeg kan anbefale det her sæt til jer guys derude. Så overall synes jeg faktisk, at valueen er rigtig, rigtig god i det her sæt. Altså for 129 kroner får man en virkelig, virkelig fed bil, som er virkelig, virkelig detaljeret, og som var rigtig, rigtig fed at bygge. Og så får man også faktisk en rigtig fed minifigur, selvom det er en meget standard minifigur. Så ja, jeg synes faktisk, at man får okay meget for den her pris, eller man får i hvert fald et okay stort build for den her pris, som selvfølgelig er den her Land Rover Classic Defender. Så ja, overall er Valueen rigtig, rigtig god i det her sæt, og ja, jeg synes også, det her sæt er virkelig, virkelig fedt. Altså, jeg kan virkelig godt lide den her Defender, elsker virkelig colorskinet, elsker virkelig, hvordan den ser ud, og ja, så minder den mig faktisk også lidt sådan om et Speed Champion sæt, fordi ja, den er faktisk rimelig detaljeret i forhold til, ja, det er bare et Lego Creator sæt, og ja, den er sådan så detaljeret, at den faktisk minder mig sådan lidt, ja, om et Speed Champion sæt. Den er ikke helt lige så detaljeret som en Speed Champion bil, men den er stadig mere detaljeret end sådan her en standard Lego City bil, og ja, det synes jeg bare er virkelig, virkelig fedt. Og ja, så kommer det endelige spørgsmål selvfølgelig, som er, om jeg kan anbefale det her sæt til jer, der står ude. Og ja, det kan jeg faktisk godt. Hvis man er i en Lego-butik, kan jeg virkelig godt anbefale at købe det her sæt. Jeg vil måske faktisk ikke anbefale at købe det på Legos hjemmeside, fordi så skal man også til at betale porto, og så synes jeg, det bliver lidt dyrt. Men altså, hvis man er i en Lego-butik, f.eks. den inde i København, og man ser den her bil, og man lige har lyst til at købe et Lego-sæt, så kan jeg virkelig godt anbefale at købe det her sæt. Især hvis man faktisk er en Lego Speed Champion-fan, men faktisk også hvis man er en Lego City-fan, eller generelt måske bare en Lego-fan. Fordi ja, det er en virkelig fed bil, både at have på display, og ja, også til at lege med. Så ja, jeg kan faktisk godt anbefale det at sætte til jer guys derude. Så det var simpelthen alt for den her video, guys. Jeg håber på virkelig selvfølgelig, at I synes, den her video var fed og sjov at se. Jeg synes som altid, den var rigtig, rigtig sjov at lave. Og ja, hvis I synes, den her video var fed og sjov at se, så må I meget gerne overveje at smadre den like-knap og subscribe til min kanal, så jeg bliver sindssygt, sindssygt taknemmelig. Og ja, så håber jeg ellers bare, at vi ses i næste Lego review, eller generelt bare i næste video. Og så vil jeg egentlig bare sige, bye bye!